gang. Nå, nu skal du se. Her står der. Det er Barbas halsekæde. Ja, skal du prøve at se. Så lægger jeg kortene her. Så kan du få. Det er Barbas halsekæde. Kan du så finde rammerne deroppe? Hvad skal vi finde? Det Ja. er Barbas halsekæde. Flot. Barbara er glad. Ja, se hun kigger. Hun er så glad for sin halskæde. Det er Bibis bil. Det Bibi. Bibi. Det kan også være Bibi, men det er det er Bibi. flot. Bibi er glad. Det er Bibi. Så finder vi en blomst. Det er Gagas. Er det Gagas blomst? Så skriver du. Gagas. Det er Gagas blomst. Flot. Gagas. Nej. Det er Gagas blomst. Flot, Stine, hvor du læser flot. Så finder vi en sut. Hvis sut er det? Gigis. Vil du skrive det? Ja.